Hvis jeg skal give et godt råd til nogen, der overvejer at gå bestyrelseskarrieren og har en baggrund som revisor, så er det ikke at vente for længe. Når man har tanken, så skal man kaste sig ud i at gøre det, mens man har tid, lyst og energi til det. Så det vil være mit vigtigste råd. Det næstvigtigste råd vil være, at lige så snart man går ind i bestyrelseslokalet, skynde sig at tage sin gamle revisorkasket af og tænke som en forretningsmand. Inden man går ind i bestyrelsesarbejdet, og det er egentlig uanset om man er revisor eller nogen andre, så tror jeg, at det er meget vigtigt, at man gør sig klart, hvad er det, jeg kan bibringe til den her bestyrelse, og hvad er det, jeg får ud af at sidde i den her bestyrelse. Og det skal man tænke godt igennem, og som revisor er det vigtigt, at man får tænkt igennem, hvad er det lige præcis for nogle discipliner, hvor jeg kan tilføre, og det kan være snævert inden for det finansielle, men i de mindre virksomheder, så kan det måske også være en konstruktiv sparringspartner for en ejerleder, så rollerne er meget forskellige i de forskellige bestyrelser. Det er meget vigtigt, at det ikke bliver en eller anden form for retrætepost for at fylde de lidt kedelige tidspunkter ud imellem golfrejserne.